Yep, så skal vi lige lave en gennemgang af det her trick her, som hedder Smash and Stab. Vi har fået lavet sådan en drejeskive her, hvor der på en af dem er et søm. Og det går så ud på, at vi dækker alle de andre til med de her styrofoam-kopper her, ikke også? Kommer lige her. Og så den sidste her, den her, den skal så dække den med sømmet til. Og der er altså en reel chance for, at det her går pænt galt. Så ja, man bliver sådan lidt... Nå, men så spænder man den så sådan her. Okay, så den her på igen. Så skal vi lige... Den skal vi sætte bedre fast på, ikke? Jo. Så giver vi den lige en spænder til her, ikke? Sådan her. Gør det med ryggen til det. Hvad? Gør det med ryggen til det. Så... Nå, okay, så vender jeg ryggen til sådan her. Og så vender jeg om igen sådan her. Sådan så, at folk tænker, for kæft mand, nu sætter han hele møllen. Ja, okay. Så kan vi så lige prøve at bremse den op her. Skal ikke tænke mig om her. Ja, okay. Her i starten så er den ikke så svær. Så er det bare sådan med at sige, at vi tager den her ud. Au! Au, for helvede, drengene! Nej, det er uden pis. Seriøst, det er uden pis. Det er kraftedeme uden pis, det mener jeg. Hey, seriøst. Jeg mener det kraftedeme. Prøv at helt seriøst.